De næste 24 timer skal jeg være inde i den her Matas på Strøget, og jeg skal overleve af alle deres produkter, både ting, der kan findes på hylderne, men også på Matas.dk. Og så skal vi kæmpe om en mystery box til en værdi af 5.000 kroner. Men det skal jeg ikke gøre alene. Jeg har nemlig taget Emma med. Hey. Hej. Klokken er 10 om 1 minut, så jeg tænker bare, at vi skal komme ind. Vi er inde. Her har vi en Emma. Den her mystery box, det er den, vi skal dyste om over de næste 24 timer. Okay. Der kommer altså nogle udfordringer, som vi skal igennem. Og i de udfordringer, så kan hver især vinde et point. Og den, der til sidst har flest point, er så heldig at tage den her med hjem. Jeg tænker lige, at vi skal have en kode til at starte med. Og vi må jo kun bruge Matas egne produkter, eller hvad man kan bestille på Matas.dk. Ja. Men indtil videre, så kan vi starte med en proteinbar her i hvert fald. Altså, hvad er din go-to, når du er i Matas? Hvad går du efter? Jamen, jeg er faktisk løbet tør for en brow gel, som var nede, hvor vi startede. Brow gel, okay. Brow pencil, egentlig. Okay. I farven black. Altså, nu følger jeg mig Mr. Beast i dag. Den må du godt få. Ja. Så jeg skal i hvert fald have en moisturizing. Jeg bruger den her normalt, fordi så er der lidt SPF i, hvilket gør, at man ikke får rynker jo. Vi skal finde noget Garnier. Garnier? Der. Garnier. Ja! Hvad bruger man make-up fjerner? Altså jo, til at fjerne? Det er til at fjerne make-up. Det er vigtigt at gøre. Vi har begge to kærester, vi skal sove langt væk fra hinanden. Hvor vil du sove her? Du kan sove dernede, jeg sover her. Okay, du sover her? Okay, du sover der. Ses, Robert. Alt er sindssygt jo. Wow. Her sover jeg. Nå, men jeg bliver herude. Vil du bytte? Vil du have det her rum at sove i? Vi kan sige, at den, der vinder første dyst, må vælge. Er det en aftale? Det er en aftale. Vi har fået fyldt vores kog, men vi skal altså være her i 24 timer. Så jeg tænker ikke, at en sølle myslibar og lidt make-up fjerner kan klare det. Nej, det tror jeg heller ikke. Så jeg tænker, at vi skal gå ind på Matas.dk og bestille nogle varer. Dyne, sovemaske. Hvad med en pude? Prøv det. Jeg skal have en sauna. Vil du finde noget mad? Pasta, kaffe, bønner, dåsemad, salt, peber. Lad os få trykket bestil til Matasen, og så tænker jeg bare, at det kommer. Lad os lige vente lidt. Fedt, Emma! Vi har fundet ud af, at vi kan tage elevatoren inden for butikken af, ned og se kælderen. Ja. Ej. Nå, okay, vi er involveret. Datastriber. Ej, der er jo alt muligt her. Vi kan næsten være hernede. Det er ikke lavet til mig. Der er chips her. Det er ikke nogle dem, der arbejder der. Skal du smage? Ja, det. Det er faktisk godt. Er de gode nok? Oh my god. Ej, det her er en god julegave, venner. Skal du have sådan en? Og det vil jeg virkelig gerne. Så tænker jeg bare, at jeg lige stjæler 2 chips mere. Synes jeg ikke bare kommer ovenpå. Vi står nu og skal i gang med første udfordring, og vi har fået hjælp af Laura, som arbejder her i Matas. Vi skal klare 3 spørgsmål, og jeg tænker bare, at vi skal starte med første konvolut. Yes, du får spørgsmål 1 der. Er du klar, Emma? Ja, jeg er klar. Okay. Hvilket produkt er det mest populære blandt mænd? Nej. Jeg tror, det er den her parfume. Det er mit skud. Jeg har valgt en Gillette skraber, for jeg tænker, at der er rigtig mange mænd, der kommer ind for at skulle købe deres skraber. Ja. Og en sjældent gang imellem skal have en dyr parfume. Jeg føler bare, at jeg har set meget om det på sociale medier, så det var det, jeg lige vidste, at drengeprodukter. Det er jo 2 virkelig gode bud, men der er faktisk ikke nogen af dem, der er helt... Nej. Mener du det? Ja, det er faktisk Bioterms deo-roll-on til mænd, men jeg vil sige, den der er tættest på må være duften. Fordi det handler om... Ja! Nej, hvor fedt! Det minder jo mest om en deo, tænker jeg. Ja. Jamen 1-0. Emma, tillykke. Jeg tænker bare, at vi skal gå til runde 2. Hvad er det mest solgte Matas striberprodukt? Stribeprodukt? Nå, det er deres eget? Jeg ved, min far bruger en. Nej. Nå, det her. Også herovre. Er det ørepinden? Er det vatrundeller? Jeg ved det ikke. Hvad gør jeg? Luksus shampoo. Okay. Jeg prøver at leve mig ind i en almen kvinde i 40'erne. Jeg har taget Carbamid Body Lotion med 10%. Den har været udsolgt rigtig mange gange. Jamen altså igen, virkelig gode bud. Altså jeg tror faktisk også, at de må være på en top 10 i hvert fald, begge to. Det rigtige svar er faktisk vores vatmodeller. Jeg vidste det! Jeg sagde det jo! Men Loke, den her er altså på andenpladsen. Er den det? Ja, den er. Jeg sagde vatmodeller! Jeg får det gode sted at sove. Klip tilbage til, at jeg sagde vatmodeller eller ørepinde. Er det ørepinden? Er det vatrundeller? Emma, det sidste spørgsmål. Ja. Rigtig har du vundet, men jeg vil gerne lige se, om du i hvert fald bare kan få et point.
Hvilket make-up brand er lige landet i Matas? Skal vi hente det eller sige det? Og du ved det allerede. Tænker jeg tager 2 produkter med over viser. Hvilket make-up brand er lige landet i Matas? Too Faced. Hvor er der Too Faced henne? Hvad er det her? Hvilket er helt lyst. Vi har begge to fundet tredje og sidste udfordring og produkt. Hvad har du fundet? Hvad jeg har fundet? Jeg har fundet Too Faced. Og det har jeg også. For Too Faced er nemlig lige landet i Matas, så du kan faktisk komme ind allerede og hente i butikken. Du kan købe det online. Emma, jeg kan se det. Jeg snød. Jeg spurgte medarbejder. Du havde allerede vundet. Eller hvem er tættest på? Hvad er det nyeste? Altså jeg vil sige, at Too Faced mascara er meget populær, men det er læbe og blush. Så den her er mest populær, vil jeg sige. Ja, men så du får den roligt. Ja. Tillykke. Yes! Ja. Nu har vi efterhånden været her i Matas i ret mange timer. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad Loke laver, men jeg tuller egentlig bare lidt rundt og får kigget på nogle produkter. Et af de yndlingssteder, jeg faktisk har her i Matas, det er deres Hot on Social. Og det ved jeg ikke, om I kender. Men det er altså den her stand, hvor man kan se, hvilke produkter, der trender rigtig meget på sociale medier. Og hvis ikke I ved det endnu, så er Benefit altså kommet til Matas. Jeg kunne egentlig godt tænke mig lige at vide, hvad Loke er. Vi er jo sammen om det her, men jeg har ikke hørt fra ham i noget tid. Prøv at se meget, vi har bestilt. Hey, du er ude nu? Nej, jeg er ikke ude. Jeg har bestilt halv liter Matas. Ja. Hold da kæft, mand. Der kommer meget mere. Fedt. Og skal jeg fortsætte? Ja, du kan også lige have dem her med. Og rigtig bestilt en sauna. Okay, det er morgenkåber. Hvordan kunne de være så tunge? Det er vi der håndvægt i. Ej, den er godt nok lidt freaky, den her. Det må være en hovedpude. Og dyner. Og man oprigtigt faktisk godt leve i Matas. Det kan man faktisk godt. Ej, hvor vildt. I kan skrive ned i kommentarfeltet, hvad I tror, alt det her koster til sammen. Stanley. Ej, stop. De er altså gode. Den har jeg også derhjemme. Ikke Stanley kopper. Det er sindssygt smart, når man bliver vinterdeprimeret til jer derude. Hvis I bliver vinterdeprimeret ligesom mig. Sådan en her, ikke? Tæt om morgenen får man ægte sollys. Kaffe. Der er alt til vores mad her. Vi er sådan helt overstimuleret. Jeg tænker lige, du pakker den her op her. Værsgo. Så får du i hvert fald ikke sauna i dag. Jo, jeg gør. Hvis jeg skal samle den selv. Jo, kom nu. We're building a sauna, my friend. What did you say? We're building a sauna. Oh, sounds good. Yeah. I'm doing it alone. He's relaxing. Okay, så en lille opsummering på, hvad vi har fået. Vi har vores sauna, vi har vores dyner, shippetov, håndvægte, mad, drikkedunke. Lige nu ligner det for mig verdens bedste sleepover. Ja, faktisk. Sådan bedre end i folkeskolen, hvor man skal må sove hos sin ven Mikkel Pretzmann eller et eller andet. Ja. Det er en kæmpe Matas. Jeg ved faktisk ikke, hvad det her er. Men det må være en eller anden form for beauty setup. Ligesom heromme, der kan man få farvet hår. Kan man både få farvet og klippet hår? Ja. Det hele? Laver du fade? Nej, okay. Jeg kan ikke få en fade. Så drenge, hvis I skal have en fade, så er det ikke Matas. Men hvis din mor skal klippes, så er det herinde. Vi skal lave mad nu. Ja. Det er nemlig udfordring nummer 2. Det her det er altså en udfordring. Det vil sige, at den, der laver det bedste ret af os to, vinder altså 1 til point. Og lige nu, så fører du jo 1-0. Så når vi smager på hinandens mad, så tænker jeg, at man skal være fuldkommen ærlig om, hvem der har lavet det bedste. Ja, enig. Så er du klar? Ja. Tænker bare 3, 2, 1, go. Whoops. Okay, det er altså det her mad, jeg har fået. Jeg skal lave noget ud af. Nu kan jeg se, at Loke har godt gang i elkedlen, og vi skal jo gerne have noget at spise i dag. Så jeg tænker, at jeg snyder og bestiller noget mad. Han snød jo også i sidste runde, så det tænker jeg, det vi gør. Og så må jeg se, om jeg sådan kan plate det, så det ligner, at det er mig, der har lavet det. Okay, men skal jeg så putte pastaen ned i først? Det føles det sygt kriminelt der. Sådan inde i et fængsel. Ej, det kommer til at koge fucking meget over der. Ærligt, jeg tror, jeg er ikke sur på det her. For helvede. Lige en omgang mere. Det skal være al dente. Og lige nu, så er det bare dente. Vi lukker nu. Ja, så er det bare, jeg er bare lige nu. Ja, du er helt alene. Fedt. Så du vil ikke have pasta kødsovs? Jeg tror, det er springe over i dag. Nå, det er ellers lækkert. Nå, men, kom godt hjem. Ja, tak. Hyg dig. Ja. Jeg tænker bare, skal jeg give det til Emma og sige til hende, at butikken er lukket nu. Emma? Hvad er det, du har lavet? Ja, jeg har da lavet mad. Jeg tror, du havde spaghettier
Og ikke linguine eller hvad? Nej, det var det, der jeg fik. Ja, nu får du lov til at smage, men jeg kan se, at du har snydt her meget, men det er også okay. Smag. Skål. Sådan. Så vil du bare sidde der og spise Hvorfor spiser du det ikke? Nej, jeg skal også prøve det. Det vil jeg sige, det er faktisk ikke galt. Det var det overhovedet ikke dårligt. Det smager faktisk godt. For er det blevet Det er godt? bare noget elk. Altså prøv lige at smage oprigtigt. Det er ikke dårligt. At det er lavet en elkæde. Var det salt, ikke? Men altså ellers... Der er salt. Godt, du siger, du mangler salt, fordi på Matas.dk kan man sgu også bestille salt. Og hvis du undrer dig over, hvorfor jeg råber, Emma, så er det faktisk fordi, at vi er alene i Matas nu. Og man gør lige hvad jeg vil. Så er der salt. Jeg tror, jeg gør sådan her. Skal vi smage dit nu? Og se om den slår. Så bare sådan. Fik jeg så også. Din her, hvad hedder det her så? Hvad har du lavet? Jamen, jeg har lavet bolognese med lidt tomater og sådan noget. Du har ikke lavet noget. Med kød. Okay, smager det må godt. jeg sige noget? Oprigtigt, ikke? Min pasta er bedre lavet end din. Prøv at se det her. De er ikke engang al dente, de er Den er ikke ikke færdige. engang færdig. Nej. Jeg har lavet lortet i en elkæde. Nu tænker jeg, hvad siger du? Jamen, jeg er enig. Der må jeg give mig. Så det står lige nu? Det gør det. Woo! Fedt. Så kan du bare få lov til at spise begge færdig. Tak. Jeg skal Det vil jeg hygge mig. Jeg skal lave sauna. God tur. Ja, tak. Skriv ned i kommentarfeltet, om I vil se mig som gusmester. Så tager jeg et oprigtigt 8 timers gusmesterkursus, og så laver vi en gus med Matas. Samarbejde med Matas. Kæmpe gus. Alle er inviteret. Alle må komme. Jeg tænker, det her kommer til at tage lidt mere end 10 minutter. Så jeg tænker bare, at vi cutter til jeg er færdig. Sådan. Nu har jeg altså fået lavet min sauna. Jeg kan lige få et lille smuk igen her. Kom ind og kig, kom ind og kig. Så er jeg altså kommet i morgenkuppen, og som I kan se, så er der altså damp derinde. Så Emma, jeg er altså kommet i morgenkuppen. Sådan. Jeg skal ind i min sauna. Det er godt nok lækkert. Det er sindssygt lækkert. Den brager der ud af, så jeg tænker bare, at du kan hygge dig. Og så hygger jeg mig herinde. God idé. Og så mødes vi halvvejs. Det gør vi. Jeg kommer ud igen, når jeg sveder. Altså... Gider I godt snart? Lad mig være. Altså, jeg har filmet hele dagen med jer. Og nu har jeg endelig mit moment, så skal I lige være med at spørge mig om alt muligt. Lad mig lige guse den. Please. ...10 ud af 10 saunagus. Fuck. Holy dude. Jeg sidder sindssygt meget. Skal jeg altså selvfølgelig lige have en runde 2, men inden det skal man så huske at drikke en masse vand, og når du har været i saunagus, skal du altså også huske at drikke og spise en masse mad. Så skål. Så er jeg også færdig med gus. Emma! Jeg tænker, vi skal til i seng. Jamen, så lad os stikke op. Ja, det synes jeg. Det kan du gøre. Jeg skulle sove derinde. Ej, min tær. Det kigger vi ikke på. De har været nede i nogle sorte sko. Ja. Nok om det. Vi har en sidste udfordring. Det er nemlig vores gaming-ur, som jeg også kan få på Matas. Du har det her lidt mere fint, jeg har lidt mere det robuste. Men det kan altså track vores søvn. Ja. Så jeg tænker, at den sidste udfordring her til aften, som slutter i morgen, det er, hvem kan have den bedste søvn. Du sover derinde, Ja. og så kan jeg sove tæt på vores mystery box. Så må du nyde den sidste tid med den, inden jeg tager den i morgen. Nå, men det gør du ikke. Men har du noget med? Det har jeg faktisk. Jeg har simpelthen fundet nogle ansigtsmasker, som jeg tænker, vi skal prøve. Jeg har lidt tiltænkt den her til dig. Og så, ja, vi bytter. Hvad synes du om dagen i dag? Jeg synes faktisk, det har været en sindssygt hyggelig dag. Ja, det synes jeg Altså overraskende nok, ikke? Og har været inde i Matas, hvor der har været kunder, der har været tyveri, der har været lidt af hvert, der har været fuld spænding herinde. Vi har lavet en elkæde. Jeg har oprigtigt taget et samlingshusbad inde i en butik. Matas. Det synes jeg er vanvittigt. Ja, så har jeg altså haft den på. Jeg tænker bare, du skal ind i dit hyggelige rum. Ja, det skal jeg. Ind og vinde kampen. Kan du sove godt? Ja. Eller ikke for godt? Jeg skal jo vinde. Ja, det tror jeg også roligt, du kan regne med. Godnat. Det er som at være på festival, det her. Bare med dyne. Skal jeg slukke lyset? Ja, det gør du. Okay.
Altså, har du sovet godt? Nej. Nej. Jeg har vundet fucking mange gange. Har du slet ikke sovet? Jo, der er mange spørgsmål. Holy shit. Godmorgen. Efter en lang søvn for mig. Altså, jeg var så ude i butikken, hvor der næsten har været sådan her lys hele natten. Ja, det er faktisk lidt synd for dig. Men jeg tænker, det skal vi snakke senere om, for det er faktisk den sidste udfordring. Men jeg tænker, vi skal starte den ud med en af Matas stribet elektrolytter. Sådan, hov. Se, allerede så tager jeg selv på den her ned. Så kører du lige rundt. Skål. Hvis vi virker lidt trætte, og vi også så i en butik, så giv os lige en kop kaffe og noget valnød her, så er jeg ved dig. Ja, så er vi i gang igen. Nej? Ja, jeg skal bare sove. Altså Emma, hvad har du tænkt? Vi har været her i seriøst snart. Altså, klokken er i hvert fald 20 minutter i 8, ikke? Så hvad er det? Vi har været i 10 timer. Nej, 20 timer. 22 timer. Hvis der er 2 timer til, vi må gå ud. Ja. Men Emma, Ja. nok om morgenmad, nok om Stanley Cup, nok om kaffe. Vi er ikke helt færdige. Nej. 2 timer, en time af dem, halv time, kan vi altså godt lige få noget træning. Lad os komme ud og få trænet. Let's get training! Ikke mere. Stop. Jeg gider ikke træne mere. Nej, enig. De 24 timer er ved at være gået. Kom indenfor, Emma. Ja, Mystery box time. Jeg tænker jo, vi har sovet her. det har vi. Og den sidste udfordring, inden vi gik i seng i går, var altså, om du kunne få den højeste sleep score. Så jeg vil faktisk gerne høre dit først. Jamen, den ligger har mit altså her. på 75. Nej. Hvad har du? Jeg har 79! 79! Jeg har altså seriøst boet op af helsekost og 4 spotlights, og jeg har alligevel fået en søvnscore på højere. 79. Du har sovet forstår i jeg et altså mørkt rum. Hvad er det? Det er en hårtør. Det er en hårtør. Den ser da lækker ud. Den ser sindssygt lækker ud. Hvad er det? Parfume. Det er det parfume. Shaver. Den her. Georgie er mig. Den her kan du give til din kæreste. Så har du noget med hjem til ham. Tak. Fordi den har jeg Det faktisk bliver han derhjemme. altså glad for. Det støtter dig. CeraVe Blemish. Den har jeg faktisk også. Den synes jeg også, du fortjener. Sindssygt. Det var mysteryboxen, jeg fik lov til at gå hjem med. Det her var altså alt, der var i min mysterybox til en værdi af 5.000 kroner. Ja. Emma, tusind tak, for du var med. Selvfølgelig. Jeg håber, du hyggede, fordi vi har altså kun 10 minutter tilbage. Og så skal vi vildt. altså ud af Matas. Tag din gevinst med, Det gør jeg. så tager jeg mine fine trøstegaver. Nå ja. Vi ses om 10 minutter. Nej. Har du glædet dig? Jeg er faktisk lidt Jeg har nu også her faktisk til glædet mig sidst. lidt. Og der er allerede folk, der venter til at komme ind i Matas. Tak fordi I så med i den her video. Husk at like, subscribe, skriv ned i kommentarfeltet, hvad I synes om den her video. Der kommer meget mere af det. Så vi ses. Klokken er 10. Ej.